Well, yeah, you can as well. What way Không hay. Der er noget særligt over Sankt Hans. Måske er det lyset, der næsten er forsvundet. Hvor det meste af det, der får vores samfund til at hænge sammen, foregår ikke på sociale medier. Det foregår ikke i kommentarfelter. Det foregår her. I den lokale hal, i spejderhytten, i byfesten, i de store ord, men af almindelige mennesker. Jeg tror faktisk, at noget af det mest værdifulde, vi har i Danmark, er tillid. Tilliden til hinanden. Tilliden til, at folk som udgangspunkt vil hinanden det godt. Men tillid er Den kan vindes for hjerterne, aldrig betvivlende kolde. The last one is very saying and relevant. The last bit is saying.